Min mor og far. Far? Datter? Nu er jeg desværre død. Forbillede. Kærlighed. Far? Ja, det er det, jeg er. Jeg er far, far, far. Det er jeg, ja. Mor? Det første, der kommer mig i tanke, det er en gammel rusten landmand, der er der, når han skal være der. Kærlighed. Kæmpe rollemodel. Dejligt. Baby. Ikke flere. Kusine. Vuggestue. Ja, så tænker jeg igen på mit barnebarn. Og små børn i det hele taget. spædbarn. Sød og skrine. Vi er dejlige, mens din baby.